alle sammen, nu står vi hernede på boldbanen. Vi skal til at lave random video nummer 2, fordi vi har under 20 likes, og det er vi meget glade for. Det er mega vildt, og vi er helt vildt oppe at køre, og vi spiser kage og drikker vin. Og ja, ikke vin, Nå, men vi håber, den her bliver lige så god som den anden, og I tager lige så godt imod. Ej, den anden er alt for god, men nu lad os komme i gang. Vi går videre til næste chili. Den var ikke så stærk. Det er sådan noget børn, de spiser oven på en pizza. Her, det er så... Det skulle være så stærkt. Ja, okay. Den grin. Ej, den er værre end han. Den er værre end han. Du savler, Markus. It's me. I'm California Dream. Me, what you wish know. Det var den her video, vi havde for jer i dag. Der kommer selvfølgelig en træer, hvis vi runder 25 likes på den her video. I kan også smide en kommentar eller smide et like. I kan også gå på vores kanal og abonnere. Tusind tak.